Jeg vil sige, at min lyd bærer meget præg af de forskellige musikalske ting, jeg har været igennem. Både at producere rockplader, spille med rockbands, lave elektronisk musik, producere for hiphop-artister. Jeg vil sige, at MABE er meget en sammensmeltning af alle de ting, som er blevet kogt ned til den her ting, som selvfølgelig er elektronisk musik, men som jeg synes, at man stadigvæk kan høre en masse referencer i, som både trækker på jazz, R&B, rockmusik, hiphop, alt muligt forskelligt, som så kommer ud med ja, det sidste touch, som så er den elektroniske musik, det bliver, som præger det. Af inspiration, der synes jeg hele tiden, at det rykker sig. Jeg lytter til så meget forskellig musik, og det kommer meget i perioder, så det ændrer sig hele tiden. Men lige nu vil jeg sige, at der er jeg især meget glad for en plade med en tysk techno-DJ og pladeforretningsejer, der hedder Mark Anestus, som har lavet en plade med et senegalesisk ensemble, der hedder J.J., og pladen hedder Ndaga Rhythm Force. Det er meget spændende, fordi han tog ned til Dakar i Senegal og indspillede med det her ensemble og indspillede en masse trommespor, guitarspor, basspor, korspor, og så har han taget tilbage til Berlin bagefter og har efterproduceret det som en teknoplade. Jeg synes, der er noget meget spændende over, især over beatsene, fordi at de rykker så meget. Elektronisk musik har det med at have et meget kontinuerende beat, og det er meget statisk, og det her det rykker sig altså fra vilde taktarter, flyder ud over tiden, holder sig ikke til et fast tempo, og samtidig så er det stadigvæk produceret fuldstændig som en teknoplade, du kunne sætte på en klub. Jeg synes, det er en meget, meget spændende og anbefalesværdig plade, som I skal tjekke ud. Derudover synes jeg, at der er en masse spændende kunstnere på SoundCloud, som jeg går og lytter til. Der popper hele tiden en masse nye op. Der er især en, der hedder Pedersen, som jeg opdagede for 2 år siden og har fulgt på SoundCloud lige siden. Der er på SoundCloud den her meget spændende nye tilgang til at lave instrumental musik, og det på en eller anden måde føler jeg, at det er vores punkmusik i dag, fordi det bryder rigtig, rigtig meget med hele popkulturen og hele mainstreamkulturen, og det har ligesom sit eget univers og får lov til at leve inde på SoundCloud, og så lige pludselig er der sådan nogle ting, for eksempel som ham og Medicine, der lige pludselig begynder at blow up, fordi de bare har så stort et output og putter så mange fede ting ud hele tiden. En anden fra den, fra hele den der SoundCloud ting er en anden producer, der hedder Josh Pan, som også har arbejdet meget sammen med Medicine, som jeg også har lyttet rigtig, rigtig meget til. Derudover så er der et nummer med en gruppe, der hedder Westbam, og nummer hedder You Need The Drugs, som en af mine rigtig gode venner spillede for mig for et halvt år siden. Og jeg synes virkelig, at det har en drømmende, mørk, meget britisk, meget 80'er-agtigt ud, samtidig med, at det også lyder rigtig, rigtig meget som nutiden. Og det er meget, meget spændende, og jeg synes, at hele den elektroniske tilgang, samtidig med den her meget drømmende, lidt mørke atmosfære, er noget af det, der faktisk kendetegner mit univers rigtig, rigtig godt, og kan være med til at måske at vise, hvor det er, jeg er, og hvor det er, jeg skal hen med min musik. Jeg har turneret rigtig, rigtig meget med forskellige grupper, og spillet alt muligt forskellige slags musik, indspillet rigtig meget, eller spillet rigtig meget elektronisk, og indie-musik, og jeg tror, at det, der ligesom har formet mig meget, har været mine oplevelser med at spille live og spille på festivaler og se, hvordan folk de reagerer på musikken, når man er ude og spille det live for dem. Prøver jeg i hvert fald at tage rigtig meget med mig i studiet, når jeg arbejder med musik, den måde, som jeg tænker, at folk reagerer på, og den følelse, der skal lægges i musikken, i stedet for at sidde og være alt for perfektionistisk omkring mine produktioner og sidde og nørde et eller andet, som alligevel ikke giver nogen mening, fordi at det, der alligevel rammer lytteren, er meget følelsen, og det er noget, jeg har taget mig rigtig, rigtig meget med for de oplevelser, og som jeg virkelig arbejder på at huske mig, og prøver virkelig at huske mig selv på hele tiden, at det er det, det handler om. Det handler om følelsen, og det handler om det, du gerne vil fortælle, og ikke om alt det tekniske udenom. Og det tror jeg er rigtig, rigtig vigtigt at få mange at tage med, og det har i hvert fald hjulpet mig rigtig, rigtig meget med, at min musik er blevet bedre, og det har hjulpet mig med, at jeg kan lave det hurtigere, og jeg synes, det er sjovere at lave det, fordi at det er en anden rejse, man skal på for at kunne skabe. Hvor jeg er på vej hen, det ved jeg ikke rigtigt, men et eller andet sted er jeg på vej hen bare fremad, tror jeg. Jeg synes, at det er altid svært at vide, hvad næste skridt er, og tit så ved man det ikke rigtigt, før man står i det. Det er en meget underlig ting, det der med at skabe. Men jeg har en følelse af, at
der hvor at både jeg, mig selv og de fleste kunstnere tit rykker sig, og der sker noget nyt, det er i en transition fra noget gammelt til noget nyt. Og tit når du også bliver presset til at skulle aflevere noget, når du har en deadline, og lige pludselig bliver tvunget til at tage stilling til, hvad det er, du egentlig sidder og laver. Det er ligesom der, tingene sker, og det er der, tingene former sig. Så forhåbentlig så får jeg nogle deadlines, og forhåbentlig så er der en transition lige om lidt, som tvinger mig til at rykke mig, og at jeg skaber noget nyt, og finder på noget nyt, og presser mig selv til noget nyt. Jeg synes, at det med at skulle skabe sit eget udtryk, og samle inspiration for selv at kunne lave noget, jeg har i hvert fald opdaget, at noget, der er meget pudsigt, det er, at man sjældent lyder som det, man lytter til. Og det har jeg oplevet både med mig selv og med rigtig, rigtig mange af mine venner, der arbejder med noget kreativt, både musik eller videoer eller malerier. Og når vi sidder privat og snakker om, hvad vi godt kan lide at høre eller se og bliver inspireret af, og når vi så ser på vores egne værker, så synes jeg sjældent, at det på en eller anden måde går igen, hvilket jo er en god ting, fordi det viser, at man bliver inspireret af en masse ting, men at forhåbentlig det, der gør, at man er interessant og spændende, det er, at man også arbejder så meget med sig selv, at der ligesom opstår noget, som er væk fra ens inspirationer. For det vil jo også være kedeligt på en eller anden måde at lyde som det, man også selv går og lytter til. Og jeg tror, det er fedt at huske på, at man skal udfordre sig selv med det, og prøve at trække sig selv nogle nye steder hen, og prøve at blive inspireret af andet, end hvad der lige er for næsen af dig. Igen så tror jeg, at noget af det, der har rykket rigtig, rigtig meget ved mig, det er det der med at være i bevægelse. Det er tit nye oplevelser, det der med at være i en ny setting, være et nyt sted hen og skrive, arbejde med nogle nye mennesker, der lige pludselig dumper ind i dit liv, og som er inspirerende. Det har i hvert fald gjort rigtig, rigtig meget for mig tit, når jeg har siddet fast, og så har det rykket mig et nyt sted hen, givet mig en ny inspiration. Derudover så tror jeg igen, som jeg også snakkede om, både med det musikalske og med det visuelle, så tror jeg, at hele den der sammenkobling igen mellem at have noget legende, lidt lyst, samtidig med nogle lidt mørkere vibes, er med til at kendetegne mig og min lyd rigtig, rigtig meget. Noget, der ligesom leger med dobbeltheden og alsidigheden, det kan jeg godt lide.